bare lidt håbløs. Så synes vi gav dialog til en G, så blev du dialogi. Princippet, videnskab, det teknologi, gadevidenskab, men jeg prøver at bryde fri. Verden den er blevet så led, stadig vi lever med 16-årige dreng, der skyder en ældre ned. Sagt i sættet tragisk, lytter til fjernsyns mennesker, deres forventninger dramatisk. Det slag, som jeg gennemgår mine muligheder. Jeg ringer til ministeren, hvad er det nu han hedder? Det letter, ikke på min situation. Politiske lappeløsninger på integration, yeah.